Der bliver rigtig nusset om dig. Ja, jeg synes, det er... Jeg tror ikke, det er det føles rart. Ej, det er ikke så rart at blive revet sådan der. Det er det virkelig ikke. Ja, Nis Hår herinde hos Mr. Slim. Ja, hvis I har sit frisyr, der ser bedre ud, så det er nok ikke et one-shot, den der. Sådan der. Så kan man se kanten. Rennes frisyr, den ender ud i ren lort. Altså, det kan jeg lige så godt sige. Det ligner en grude, jeg har sat på hovedet af ham, og så bare barberet den rundt om. Nøj, hvor ser han dum ud med det hår der. Jeg tror så, vi er der. Renun. Sindssygt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det her, for at være helt ærlig. Det er spændende. Det er anderledes. Vi prøver det. Jeg synes, det bliver meget godt. Det ligner en rev, han bare har siddende deroppe. Altså, hvad der foregår, mand? Nej, hvor ser det dumt ud. Det er ikke særlig godt gjort. Hej, vennerne. Du skal ikke lave det her blik der. Hvad? Ej, lige snart for noget drengehår, Tess. Ikke super fedt at Tess, hun ikke kan lide den, men jeg tror ikke på, at det er frisyren, som hun godt kan lide ved mig. Jeg håber, der er nogle andre ting end det.